For pokker også. Jack, tænker du ikke, om vi havde benzin nok på? Helt ærligt. Godt. Jeg troede, du havde tjekket, om der var nok benzin på, Jack. Jamen, det havde jeg da også, for pokker også. Jeg kunne da ikke vide, at den lige pludselig ville gå i stå. Altså helt ærligt, jeg var sikker på, at jeg havde kommet benzin på, for pokker også. Jeg havde sådan håbet på det. Altså, jeg mener, det jeg prøver for at sige, Axel, er, at jeg har kommet benzin på, for pokker også. Men jeg må åbenbart have glemt at komme det i maskinen. Hvad sagde du? Har du glemt at komme det i maskinen? Ja, maskinen er jo den her bil for pokker også. Hvordan kan du glemme at komme det i maskinen? Jamen, jeg havde altså kommet benzin på, Axel. Det havde jeg virkelig. Pyt nu med det. Vi må klare os så godt herude i Vildbakken, som vi nu kan. Gider du lige vente et øjeblik? Altså, Axel, jeg skal altså lige over og pisse. Vent lige lidt, Jack. Hvad nu, hvis vi kan bruge dit pis som brændstof? Det kan måske være, det virker. Hvad er det, du siger? Mit pis som brændstof? Sig mig, at der er blevet fuldstændig skør, Axel. Jamen, jeg ved godt, det virker underligt, Jack. Men det er måske det eneste, der virker. Så lad os da endelig prøve en gang, hva'? Kom nu, for pokker der også. Der er ikke nogen kvinder i det her område. Så tag nu bare muligt tjavsram frem, gider du? Nej, jeg gider fuck ikke at pisse den lorte bil. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Nej. Jo. Okay. Axel, hvor lang tid skal jeg egentlig stå her og pisse? Stop. Indtil jeg siger, at du skal holde op. Axel, jeg har altså ikke mere af min lille bit blære nu. Kan jeg godt stoppe? Okay. Nå, det ser desværre ud, som om Jack er død. Jeg bebrejder mig selv, det var min idé. Hvad verden har jeg dog gjort? Nå, pyt. Der er ikke noget om det. Jeg må nok hellere se at komme videre. Skal jeg vide, hvorfor Jack egentlig døde? Nå ja. Jeg havde da vist glemt, at den der benzintank-tingest, der sidder på bilen, den er elektrisk. Fuck det er lort. Jeg vidste, at jeg skulle købe en normal bil. Nå ja. Der er ikke noget at gøre ved det. Og tænk så. Han var ellers lige kommet ud fra hospitalet efter at være splattet ud på, du ved, dernede ved, dernede ved den der klippegrund. Ja, jeg kan godt huske det, ikke? Ja, det er Jack i nødskal. Og tænk så, han overlevede. Men den gang er jeg desværre bange for, at han ikke overlever. Nå ja, det er der så ikke noget at gøre ved. Jeg må nok hellere se at komme videre nu. Hvor er jeg henne for pokker også? Og hvorfor ligger jeg her med muligt tjavseren vidt fremme? Har jeg fået et blowjob eller et eller andet? Jeg må hellere se at komme på benene. Hvor er Axel egentlig henne? Hvor er I alle sammen egentlig henne? Hallo? Hallo? Hvor er I alle sammen henne?